Jeg hedder Annie Glud, og jeg er 47 år, og jeg er laborant. Min interesse for at blive laborant, det er nok lidt tilfældigt, fordi jeg er egentlig altid i folkeskolen og troede, at jeg skulle have noget med sprog. Som så mange piger, så var jeg god til sprog, og så tænkte jeg, så skal jeg et eller andet med sprog. Så jeg valgte også nysproglig linje, dengang man kunne det i gymnasiet. Og da jeg så kom på gymnasiet, så fik jeg biologi med en meget spændende lærer, som gjorde, at jeg faktisk synes biologi blev enormt interessant. Og så da jeg skulle læse videre bagefter og finde ud af, hvad skal du nu, så kiggede jeg simpelthen den der, hvad kan jeg blive igennem. Så under laborant, der stod der, at man havde en del biologi, og så tænkte jeg, det må jeg hellere prøve. Så det endte faktisk med, at jeg blev laborant af den grund. Min funktion som laborant, det kan være, at jeg for eksempel får at vide hjemme på laboratoriet, at om en måned, så skal vi ud og sejle, og vi skal vi skal lave det og det og det og det ombord. Vil du sørge for, at vi har det udstyr hjemme, der skal bruges til det, og at vi har det antal elektroder, der skal bruges til det, og hvad der ellers skal være. Og så går jeg sammen med forskerne og finder ud af, hvor mange gange skal I for eksempel bruge elektroderne, så hvor mange skal jeg bygge. Og så begynder jeg altså at bygge elektroder og få dem testet hjemme i laboratoriet, og laver pakkelister, sådan så at de forhåbentlig får alt det udstyr med, de skal have med. Det er nok især det med, at man arbejder i et team, at der ligesom er nogen, som er helt vild med at finde ud af et eller andet, og så skal vi sammen prøve at finde ud af, hvordan kan vi nu få svar på det her spørgsmål, der bliver stillet. Det synes jeg det er spændende. Det tror jeg nok er det, jeg synes, der er sjovest. Så glæden ved, at når der så er noget, der lykkes, at man kan se også glæden ved alle de andre, man arbejder sammen med, at yes, nu fik vi nogle data i kassen, og det her, det var rigtig spændende. Og så giver det jo et helt kig, altså man bliver jo helt høj af det. Og det er dejligt, når man kan det på sit arbejde. Man griner rigtig meget som laborant, men der er også meget at grine af, fordi de fleste, man arbejder sammen med, de er faktisk nogle rigtig dejlige mennesker. Så der er meget sjov og ballade, men det skal der også være, hvis nu man nogle gange skal arbejde rigtig mange timer i træk. Det kan man kun gøre, hvis man også synes, det er sjovt, og man har det godt sammen. Ellers så bliver det bare for surt. Men når man kan synes, det er sjovt at være op kl. 3-4 om natten og sidde og arbejde i en eller anden container, så er det sgu fordi, det er nogle sjove mennesker, man er sammen med. Det er det. Mange dage, der synes jeg, at det er da min drøm, jeg lever. Altså, jeg synes, at der er mange, mange, mange spændende øjeblikke i det at være laborant. Det synes jeg.